Der er en meget klog kvinde, der har sagt, som er Sigmund Freuds elev, som sagde, at meningen med menneskelivet er, at vi ligesom et ægern, der vokser op og bliver til et egetræ, så skal vi vokse op fra spæd og blive en moden voksen. Det er meningen med os. Jeg hedder Finn Abelgaard. Jeg har været fuldtids showbisse. Nu er jeg deltids showbisse. Til gengæld er jeg en masse andet også. Jeg havde det sådan, fandt jeg ud af, da jeg begyndte at gå i terapi for mange år siden, at jeg havde et fantastisk sted, som ligger i min højre røvballe. I min højre røvballe er der en lille bitte nerve. Hvis den gør en lille bitte smule ondt, så skal jeg prøve at tænke, Nå, Finn, hvad er det så, du skal lave om nu? For du skal lave noget om, for ellers bliver den ved med at gå ondt. Skal du sætte tempoet lidt ned, eller skal du sørge for at sove lidt mere, fordi ballen kalder? det gør den. Jeg er nået i en fase nu, hvor jeg er fløjteglad. Fløjteglad, det er en bestemt niveau på glædesbarometeret, hvor jeg tit har taget mig selv i, og mere og mere med alderen faktisk, og går rundt og fløjte. Og når man fløjter, så kan man ikke have det dårligt. Jeg var medejer af et firma, som hed IT Factory. Der sagde min revisor, at jeg var en halv milliard værd eller sådan noget. Og så får jeg jo så mit livshug der 1. december 2008, hvor det hele forsvinder under mig, og mister praktisk talt det hele, og kun med det yderste af neglene, så redder vi det her hus, som vi sidder i nu. Ikke? Det viste sig faktisk samtidig, at det, jeg troede, jeg næsten skulle gå til af, viste sig i virkeligheden at være en invitation til et nyt spændende livsafsnit. Når man er så langt ude af skide, som jeg var, så er der ikke noget, bortset fra hjerte, lunger og nyrer, der kører. Så det er jo sådan set blot at give sig hen til sin heling. Og det skulle jeg være rigtig mange år, inden jeg lærte det. At blive i smerten og møde sig selv uden selvkritik. Det er som om, at der er en mening med det her. At vi skal blive hele til sidst. Jeg kan ikke se, hvordan jeg sådan er hæmmet. Ikke et spor. Dengang var der noget, jeg skulle have opfyldt. Noget, jeg skulle ses og blive berømt og noget. Sådan har jeg det ikke mere. Det er meget, meget rarere at blive 64.